løsninger handler om viden, og viden skabes på den her måde. Der er rigtig mange, der tror, at lean det handler om, at man skal arbejde hurtigere. Men det, der er rigtig, rigtig vigtigt med spillet, det er, at folk forstår, at det handler om at være smartere. Man kan opleve den her ekstreme frustration i første runde, hvor man har en proces, hvor man ikke forstår, hvad det er, de andre laver. Man mangler information, man venter på ting, og man kan ikke forstå, hvorfor andre ikke bare gør deres del af arbejdet. Jeg synes, det var enormt frustrerende, at man ikke fik noget igennem. Man havde allerede på det tidspunkt lyst til at lave nogle forbedringer. Ingen aner, hvad der foregår. Ingen har styr på, hvem der laver hvad. Så det, at vi spiller det ind, at vi leger det ind, er en vigtig del af læringen. Vi vidste ikke rigtig, hvad hinanden gjorde, men da vi fik satte det op på den her brown paper, så forstod vi jo lige pludselig vores forskellige roller. I bund og grund skal kunden jo bare have en total sum af materialer. Det er så utroligt vigtigt, når vi optimerer, at vi forstår den samlede proces, og at det, vi fokuserer på, det vil i fællesskab levere det, som kunden ønsker ud af processen. Og der får de fleste en aha-oplevelse. Til slut i øvelsen, så prøver jeg at stressteste jer og se, hvor langt ned jeg kan få jeres taktid, uden at I bløder ud af ørerne. Chestnut med USB-kabel. Jeg vil gerne have flere ordre. Hvem plejer at finde postnummer? Anden runde, så er man pludselig ovenpå. Man har styr på, hvad der foregår. Man får en helt anden motivation. Der er en helt anden gejst i virksomheden i forhold til at løse opgaven. Jeg blev jo helt høj, fordi vi sad jo og ventede. Altså, vi sad og ventede på opgaver. Vi blev grebet af den her nye proces, og hvor hurtigt tingene faktisk kunne processes. Og pludselig opdager man, hvad visualisering og det, at man får et fælles sprog, hvad det kan gøre. Og det er aha-oplevelsen, vi skal have. De lærer ikke at arbejde hurtigere, de lærer at arbejde smartere. Det har været helt fantastisk. Spillet er en super god mulighed til at prøve at eksemplificere sin egen hverdag derhjemme. Så det her var virkelig det her gode eksempel til at tage med sig hjem og sige, jamen det er jo præcis det her, vi skal gøre, og vi skal gøre det i morgen for netop at kunne optimere og arbejde endnu smartere.